Goddag sammen og velkommen til. Vi er lige på vej ned mod Anker. Vi går nemlig sådan en bandit af i haren. Klokken den er 6:30 lige nu. Lidt smule sent. Jeg var på arbejde tidligere i dag. Så skulle jeg lige lave en smule arbejde. Så skulle jeg noget spise. Der kan være alt muligt lort. Men jeg kunne tage os til træning. Så nu er den 6:30, og vi er næsten der. Jeg har ikke super mange idéer til videoer. Lige pt. Og motivation til at lave videoer er ikke særlig stor. Specielt ikke vlogs. Det er der vidt og lidt ingen motivation til at lave overhovedet. Så det bliver en bentræning. Så dem, der har set min video før, har nok set, at jeg har fået en coach. Og det er den sidste dag i programmet, ben, den 6. dag. Med det program, Morten har lavet til mig. Så det er den, vi skal lave igennem i dag. Den er super dejlig, ligesom alle de andre træninger. Ligesom en anderledes måde at træne på, end jeg har gjort før. Men det er rigtig, rigtig sjovt. Så nu vil jeg stille roligt bevæge mit korpus ned mod centret. Og så håber vi får en rigtig dejlig træning. Sikke et first touch, jeg fik lavet der på den forhånd, der var. Goddag altså, velkommen til en træningsvideo. Vi skal igennem min bentræning, som I nok hørte i sidste video. Hvis I hørte den og set den, så har jeg fået en coach, og jeg snakker lidt smule om programmet. Og det her, det er den sidste dag, hvis jeg ikke husker det forkert. Jo, den sidste dag på programmet, sådan den 6. dag. Og jeg kører lige med en lille smule opvarmning. Jeg starter med noget foam rolling, og jeg kan også se min dynamiske opvarmningsrutine. Jeg læste en artikel for noget tid siden omkring statisk stræk. Præ-styrketræning er med til at sænke din performance, så du ikke træner enten lige så tungt, lige så hurtigt, eller kan hoppe lige så langt og sådan noget, eller løbe lige så sprinte lige så hurtigt som du kunne, hvis du ikke lavede statisk udstrækning. Det var ikke sådan de største procent, men jeg kan personligt, for jeg har altid troet, at det hjalp mig super meget, så jeg har altid lavet statisk udstrækning før mine træninger, men jeg har meget følt mig meget, man kan sige, tight, når jeg har gjort det. Det har ikke været super sådan komfortabelt, men fordi jeg har troet, det har hjulpet mig, så har jeg gjort det. Men nu har jeg fundet ud af, dynamisk opvarmning, det er faktisk meget mere mig. Så det er det, jeg gør nu, at jeg kan allerede se en forskel, mærke en forskel, når jeg laver både min bentræning og min rygtræning. Pres og det hele, at dynamisk opvarmning er bare meget bedre. Der er selvfølgelig nogen, der vil få noget ud af statisk udstrækning før, men ikke mig. Så jeg står lige og laver nogle sidesving, skifter til nogle forsving, kan man sige det? Det ved jeg ikke. Det er egentlig meget fokus på min hofter, da det, man kan sige, det er der, hvor jeg føler, jeg har mest brug for opvarmning. Mit knæ synes jeg får masser, hvad hedder det, opvarmning under min, man kan sige, opvarmningssæt til selve øvelsen, og så når jeg laver nogle få walking lunges, så føler jeg, at de får en masse blod til sig, når jeg laver de her forskellige sving. Så også hurtigt stræk af forlår og baglår, det er meget kort statisk stræk. Det var egentlig bare, fordi jeg følte mig en lille smule øm i min forlår. Så det her bliver sådan lidt en blanding af noget commentary, noget actual training footage, og så mig, der snakker ved kameraet. Så jeg håber, I nyder videoen. Det gode ved Anker, eller i hvert fald det her rum i hvert fald, jeg er nede i. For det første, man bruger kalk hernede. For det andet, man kan styre sin egen musik. Ikke fordi musikken Anker ikke er god, for de spiller Dark & Dark, og det er super hyggeligt, sådan noget old school rap. Super fedt, men de spiller ikke så meget nymåns rap. Jeg kan godt lide nymåns rap, og så spiller det ikke så meget dødsmetal og sådan noget. Så det er sådan lidt det, jeg regner med at sætte på i dag. Jeg er klar til at lave sidste sæt. Jeg glemte, at jeg havde en transition, jeg skulle lave. Så det her, det er filmet før det, I ser efter det her. Det er power editing. Vi starter ud med noget trapper dødløft. Efter det her klip, der snakker jeg en lille smule om, hvilken vægt jeg skal på. Men I kan bare lige se her, jeg starter med 60 kilo, så hopper jeg op til 100, og så direkte videre til min working sets. På den her øvelse synes jeg ikke, jeg har brug for lige så meget opvarmning som for en konventionel dødløft eller sumo dødløft. Så synes jeg egentlig, det er en meget dejlig øvelse, hvor jeg ikke skal bruge så meget tid på ekstra opvarmning. Og så synes jeg, den er meget bedre end både konventionel og sumo til ben development. Så det er derfor, vi starter den her træning med det. Det skal vi ramme 3x6 på top og deadlift med 135 eller 137,5. Skal jeg lige tjekke programmet, så jeg lavede, hvad hedder det, enten 135 eller 132,5 sidst. Det betyder, at vi går op i vægt, fordi der var, man kan sige, noget tilbage i tanken. Det er for meget tilbage i tanken, for at være helt ærlig, men jeg satte 100 på, og sætte musik på,
så skal vi bare derfra. Hørt. Ja, tak. Er I klar? Det lige så der, det var mit første sæt, og det ser det er min anden sæt, begge to med 137,5 kilo for 3 sæt af 6 på trap bar dødløft. Jeg havde lavet 135 kilo ugen før, havde haft mindst 3 eller 4 reps tilbage i tanken, og jeg havde skulle lave det her på en RP fra 7 til 8, så derfor skulle jeg øge vægten til ugen efter. Den her uge følte jeg mig så ekstra på, jeg ved ikke om det var jernskive eller den lækre musik, der lige pumpede mig. Bum, bum, ekstra meget op, og gav mig en ekstra smule power, men vi hoppede op til 140, og ligesom sidste uge sammen med Morten under bænk, så tænkte jeg, at jeg ville lave en armwrap til aller sidste sæt, og som vi kommer til at se, så gik det sgu egentlig meget godt. Med noget baby nummer i Tokyo Glow i baggrunden. Jeg er lige blevet færdig med min trap og dødløft. Trækker i 6, jeg kørte en armwrap med 140, hvilket var vægten jeg sat på det sidste sæt. Fik 8, nok med en rep tilbage i tanken. Jeg ville gå fuldstændig død. Hvilket bare betyder, at jeg hopper op til 140 for 3-6 næste gang. For der er reps tilbage i tanken, der er power nok tilbage i tanken til, at jeg kan få det. Så nu skal vi videre til noget baglov. Stadig en compound øvelse, men og det er min sådan hip hinge fokus øvelse udover min stiff leg deadlift, og det er good mornings hedder den. Og der skal jeg op til 67,5 kilo for 3 sæt af 10. Det er også at hoppe op fra sidste uge, men igen der var masser af power sidst, så vi hopper op. Good mornings er øvelsen vi gik videre til. Som jeg sagde i det klip, tror jeg lige, jeg havde overestimated, hvor meget jeg skulle have på stangen. Ugen før, der havde jeg lavet 50 for 1 sæt af 10, 55 for 1 sæt af 10 og 57,5 for 1 sæt af 10. Og så tænkte jeg, at jeg ville ramme cirka i midten, og så lave 3 sæt af 10 med 55 for at lave en progression i, man kan sige, total tonnage. Tonnage værende, hvor meget jeg har rykket i alt. Det kan man også kalde volumen. Man kan sige volumen i sæt, reps og vægt, hvis man ganger det sammen, så er det ens total volume. Det er også det, man kalder tonnage. Og det tænkte jeg, det ville være højere, hvis jeg lavede det med 55, end hvis jeg lavede det med f.eks. 52,5, eller gik op til 57,5, hvilket jeg godt tror, jeg kunne have, hvis teknikken skal sidde en lille smule bedre. Men jeg tror også, at RP'en ville være en lille smule høj, for høj til, man kan sige, det stod i programmet. Så jeg har valgt at tage 55 kilo på, og det gik egentlig okay. Så er vi færdige med Good Morning, som gik ikke særlig godt, for at være helt ærlig. Ja, teknikken sad bare ikke. Jeg ved ikke hvorfor jeg havde mit bælte på. Normalt laver jeg dem ikke med bælte. Jeg synes bare, det sad og irriterede min lænd. Sådan, det jeg lavede stadig. 3 sæt af 10 med 55 kilo. Det var ikke 60 kilo, fandt jeg ud af. Det er nok at tænke på tilbage for langt, så sådan, hvor jeg lavede øvelsen lidt smule mere. Nu er jeg så begyndt på at lave den igen. Men der skal jeg nok komme op på 60 kilo. 3 sæt af 10, det bliver om nogle uger. Man skal ikke tvinge progression. Man skal lade den komme.
Man skal lave den, når man har overskud til det. For hvis man laver progression for hurtigt, så brænder man ud, og så får man ikke lige så meget sin træning, som man kunne gøre. Så nu skal vi ind og lave vertical leg press. Dejlig 3 sæt af 10 også. På vertical leg press er det ulideligt hårdt at lave sæt under 15, fordi ens baller baglår er så involveret, som er så meget stærkere end min quads, at jeg skal have så meget vægt på, at det bliver svært at kontrollere. Det var sjovt at kontrollere tung vægt, men det er også pisse fucking hårdt. Det er så også sjovt nok, bare ikke når man er lidt så træt, som jeg er nu. Videre til en øvelse. Jeg har lidt et love-hate relationship, og det er vertical leg press. Det er en benpres, hvor man skubber lige op. Det er i navnet. Det er egentlig en rigtig, rigtig god øvelse. Før der havde jeg lavet den meget, meget high rep, fordi jeg synes, jeg kunne mærke min baglår mere. Og det er jo både en god og dårlig ting. Problemet var, at jeg ofte ikke rigtig overloadede den med nok kilo. Fokuserede en lille smule med for meget på mind and muscle connection. I stedet for at overload med, hvad hedder det, øvelsen, da både ens baller og baglår er stærke muskler, specielt sammen, når du også får en smule hjælp fra dine quads. Fordi de store muskler er ofte for de fleste mennesker rigtig stærke muskler. Så det glemte jeg lidt at gøre tidligere, men nu har Morten fået mig til at lave sæt af 10, og det betyder, at så skal der fanfisme overloades, kan jeg tro. Så jeg har 3,25 og 1,25 på hver side. Hashtag progressive overload for 3 sæt af 10. Og det måske så der, det var, at der kunne godt være nogle reps tilbage i tanken, og det er også meningen. Morten har sat meget faste RPE skalaer på alle øvelser. Igen, som jeg lidt snakkede om sidste uge, det er noget, jeg ikke har været så vant til, men egentlig er meget sjovt at prøve, så man lige skal tænke en lille smule mere om. Det har jeg også snakket med en lille smule mere om. Man skal tænke lidt mere over, hvordan selve øvelsen føles, i stedet for, når man kører bare derudad og tænker, jeg skal bare til failure hver eneste gang, så er det meget nemt bare at køre til failure og regne med at sige, nå, nu er det her failure, hvor man skal have lavet en RP8 og skal have lige præcis cirka 2,5 reps tilbage i tanken, så skal man tænke lidt smule mere over, kan jeg faktisk lave 3 eller 4, eller er det kun 2 reps, jeg har tilbage i tanken nu? Og det synes jeg er meget sjovt at prøve, og noget, jeg ikke rigtig har gjort før. Så jeg var noget, jeg ikke fik filmet, og det var lying hamstring curls 1,5 reps. Det er, du laver en reps hele vejen op, en rep hele vejen op, går halvt ned, hele vejen op igen, og så ned igen. Jeg håber, det giver mening. Så det er en rep, dem lavede jeg 10 af, og så videre til supersæt af dem med one leg, eller single leg, leg press. Så det fik jeg ikke lige filmet. Vi må ikke spørge, hvorfor jeg ikke fik filmet det. Jeg tror bare, jeg glemte det. Og så slutter vi af her med seated hamstring curl, supersæt med knee raises, leg raises, hvad jeg nu vil kalde dem. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg, nu kigger jeg lige her på mit redigeringsprogram, og jeg har kommet til at sætte dem omvendt. Det er faktisk seated calf raises, jeg skal starte med. Men og hvis I gerne vil store lægge, så kan jeg kun sige en ting, og det er tempo. Kontroller tempoet, korte pause i bunden, god squeeze, god langsom excentrisk. Så er vi bare hjem, jeg håber I kan høre mig. Jeg går lige over en motorvej, så egentlig meget god træning. Jeg ved ikke helt, hvad den her video blev, men det var bare en gennemgang af træning. Igen, jeg havde ikke så mange idéer, så jeg tænkte bare hellere at få noget ud, og så prøve at lave det så underholdende som muligt. Så jeg vil egentlig gerne bare sige mange tak, fordi I gad så med. Husk at like den her video, hvis du synes langt. Så vi ses næste gang. Mange tak, fordi I gad så med. Hej. You wanna hang with a rock star, live a fast life and get high. We gon' come through, shut the block down, make them lay low like drive-bys. I don't fuck with them, they don't fuck with me, it gets to the heaven, not mines. I'm my own man, don't need no hands, they're gon' switch with me and change size. Whoa. It's lit, milk the game like a tit. I put my bitch in red, now she gon' ride this dick.